står der. Hej alle sammen. Vi har valgt at lave en YouTube-kanal sammen. Mig og Thomas. Hvis I kender min YouTube-kanal, så skal I nok lære den at kende. Hans YouTube-kanal, den er ikke så kendt, så derfor kender I den selvfølgelig ikke. I kan bare se hans video. Udover mig selvfølgelig. Ja. Og så har jeg lige opdaget, at jeg har den her i lommen. Og hvad er det? Den er jeg bange for at miste mine venner. Skal jeg så droppe den på? Hvem er træde på den? Hvem vil kvæse den? Børn, må vi godt filme dig? Og se Vi dig laver kvæsten? et link til hans kanal og min kanal nede i bunden. Okay. Er I med på den? Vi ses! Nej, vi er færdige nu. Hej. Ja, vi har lige holdt en lille pause. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan smadre den her. Den der er lige der, lige foran min fod. Der. Skal vi prøve at gå ud på asfalten? Ja, det kan vi godt. Det er en god idé. Når den ikke gider smadre herinde, man kraver også ned i jorden i stedet for. Vi går lige ud på asfalten, der er et lille stykke vej. Hej! Jeg skal lige sige noget. Bye bye!